Velkommen til Bebco. Mit navn er Lars Rishøj, og jeg vil gerne fortælle jer lidt om de cocktailarrangementer, som der er, I er kommet ind på. Jeg har været bag baren de sidste 8 år rundt omkring i Danmark, og haft alt min fokus på at lave cocktails og lære så meget som muligt omkring det. Ud fra det, der har jeg lavet 3 pakker. En klassisk, en luksus og en alkoholfri. Den klassiske, der har vi valgt 10 forskellige cocktails, alt lige fra Cosmopolitan til Mojito, og simpelthen forsøgt at lave et bredt spektrum af syrlige, søde, frugtede drinks, som der er, at der vil passe ind til enhver lejlighed. Til luksuspakken har vi haft en fokus, hvor det skulle være lidt mere klassisk, lidt mere rørt, lidt tungere alkohol og lidt mørkere, så er der mere tyngde i og mere kvalitet over det. Og den sidste, vores alkoholfri, der har vi forsøgt at lave noget, der ikke bare er sødt, men måske også udfordrer os paletten lidt mere og lave nogle anderledes oplevelser. Her til sidst, der vil jeg gerne lave en Dark & Stormy til jer, som der kan være et godt lille forslag til, når I sidder på terrassen. Det er varmt, og vi gerne vil måske drømme os lidt mere ned til Karibien. Vi starter med et rush glass, hvor vi prøver noget is i. Så tager vi 2 limebrød, presser dem i, så vi lige får saften med. Tager vi en Gosling Navy Rum, som der er super mørk, som I kan se. Simpelthen på grund af melassen er blevet brændt lidt mere af, og det er blevet lidt mere bitre noter over den. Det passer sindssygt godt sammen med sådan noget som ingefær, som vi prøver i bagefter. Tager 4 centiliter af. Her sidder næsten lige med flasken. Tager vores gingerbeer, fylder. Tager lige det sidste lille stykke lime, lige kører rundt på kanten, så der er, vi lige kan få det på læberne, lidt mere aroma. Prøver den på toppen, og slutter den af med en angostura, en af den allerældste bitter, som der simpelthen har et rigtig god aroma, som der også vil give noget mere fylde til kroppen af det drinken her. Lige et enkelt dash i, lige hurtigt væk. Sådan. Og værsgo, en Dark & Stormy, lige direkte her til sommervarmen. Vi glæder os til at høre fra jer, hvis I kan bruge vores services.